Ja, det er Nu er det forår, og vi er i gang med at klippe vores får herude på skolen. Vi har en 30 modefår. Vi har klippet cirka 20 stykker, og det er også eleverne, der hjælper med at få dem klippet. Vi har jo Louise her, som har prøvet at klippe et enkelt får, og nu skal hun lige prøve at tage nummer 2. Og du skal jo lige ind og fange fåret, og så vise, hvordan man klipper sådan en. Ja, det gør jeg bare. Og der skal ikke så meget nød til, når man skal. Sådan er det fint. Så strammer det bare op. Så trækker den herover. Så du kan lægge den ned. Tryk for lidt herud. Så drejer du hovedet om. Og så trykker du ned. Tryk ned herover. Skal jeg trykke ned derom? Ja. Jeg er bange for, hvis jeg giver slip. Tryk ned her. Sådan, så tryk. Sådan der, ja. Og så bare op med, så løfter du forparten op på den, som skal op på bagdelens side nu. Så jeg skal være det ben, ikke? Ja. Pas på din ryg. Det er en ryg. Sådan. Flot. Og så tager du revet af den. Du kommer til. Klipperen. Og så sidder den der. Det er ligesom, den er skabt til at sidde på sin bagdel. Det kan du sagtens. Kan du ikke få den til at hænge med hovedet, så den slapper helt af? Og det kommer den måske til. Du får klipperen her. Godt. Så tager jeg lige revet. Har du kommet olie på? Ja. Super. Og så skal vi lige, du kan lige tjekke, om den klipper ordentligt. Vi skal lige have strammet den lidt måske. Du prøver lige at starte den. Ja. Nu er Louise i gang med at klippe det sidste stykke af foråret, og hun passer jo på med, at der ikke er folder. Så kan hun komme til at klippe hul til selve huden. Hun sørger for, at huden er glattet ud, og så er der ikke stor chance for, at man ikke kommer til at klippe det ene og det ene. Hun er meget forsigtig, og der får her har ikke fået strammer under klipningen. Lige om lidt er hun færdig med at klippe, og så skal vi lige have klippet klovene på fåret. Nu er Louise blevet færdig med at klippe sit får. Jeg er underviser herude på Kolds jordbrug, og jeg hedder Jørgen Nordby. Og mit navn er Louise Hansen, og jeg er elev på Kold College. Jamen, så er det blevet forår, og tid til at gå i haven og forårsbeskære.
Nogle de sætter nogle datoer for, når de går ud og bruger forårsbeskær. Og så er det de gamle gartnere, som har lidt husmandsråd til, hvordan man gør. Og en af rådene, det er, at man skal kigge på, hvornår forsygen blomster. Eller vårguld, som den også kaldes på almindelig dansk. Og det er den her. Og hvad er bedre til at beskrive, hvornår naturen er klar til at beskære sig selv, end naturen. Så derfor så et godt gammelt husmandsråd, det er, at når forsygen blomster, så går man ud og forårsbeskærer. Og når man forårsbeskærer, så beskærer man jo buske og roser osv., som sætter blomster på første årsskuddene. Skal vi gå over og kigge på nogle af de planter, som skal forårsbeskæres? Ja, det synes jeg, vi skal. Og hvordan skal vi beskære den rose? Til at starte med, så skal du tage det, du er sikker på skal tages. Det vil sige sådan en, som er død, som den her, den kan du klippe helt ned. Så har du en gammel side herinde også, den kan du også fjerne helt. I hvert fald alt det døde kan du roligt tage. Så den her. Så hvis rosen er i god vækst, så kan du tilbagebeskære en af de gamle grene også. Ja. Så du tvinger den til at danne nye. Her kunne du for eksempel fjerne den her i midten, så der kommer luft i rosen. Den her? Ja. Så resten, de skal bare foryngelsesbeskæres. Ja. Hvordan vil du gøre det? Så vil jeg tage nogle af de flotteste skud, eventuelt hernede. Hvor mange skud vil du lade sidde på, før du klipper? Og hvordan skal skuddet vende? Jeg vil lade 3-5 stykker sidde i sædene. Og så skal de helst vende ud af, så der kommer luft i rosen, så de ikke vokser ind i hinanden. Skal vi prøve det? Ja. Du må faktisk godt være lidt hård ved det. Hvis du tæller nedefra, så tæller 3-5 skud op. Anne, hvordan tror du, vi skal beskære sommerfuglbuskene? Jamen, så vidt jeg ved, så er det en meget hurtigt voksende busk. Så vi skal have den skåret langt ned, fordi at de her tørre, hvis det blomster, det er fra sidste år, vi skal have en ny vækst i år. Hvor langt ned vil du tage den så? Jamen, jeg vil nok tage den ved nogle af de sidste bladskud her, eller de sidste skud her, for eksempel her. Mm. Og så vil jeg tage den her. Den må du faktisk godt være lidt hård ved. Der er god vækst nede i bunden. Ja, det må du faktisk gerne. Og den her vil jeg skære her. Længere ned nu. Denne. Ja, der er også god vækst. Yes. Sådan. Skal vi også helt hernede? Ja. Og så er den klar til en ny sæson. Ja.